Søren Søndergaard og kompagni. På vej ind Emmanuel Burton, der i aften skal teste Søren Søndergaards reflekser, vilje og øjeblikkelige situationsformat. Mr. Perfect tilbage i gear, den vægtklasse, der må være naturlig for ham. Ja, det er den vægtklasse, Søren har det bedst i, hvor han fysisk hører hjemme. Søren har godt prøvet at rykke op i weltervægt, og det er klart, at det er utrolig svært at rykke ved det fra let weltervægt op i weltervægt, fordi fysikken, den skal følge med, og det har Søren lidt svært ved at få hans slagkraft med op i weltervægt. Vi så jo, Gert, de sidste 2-3 kampe, hvordan den store, kraftige fysik var et handicap for Søren. Modstanderens fysik. Det er jo det, at Søren fik ikke. Altså, Søren har en god slagkraft i let weltervægt, og den fik han ligesom ikke med op i weltervægt, fordi de weltervægter, de slår altså meget hårdere og er fysisk stærkere, og dermed tager de et hårdere slag. Så det var det, der var et problem for Søren. Og til zonerne af Tina Turner. You're simply the best. På vej i ringen, Mr. Perfect. Søren Søndergaard. Med en fremragende rekordliste. 38 sejre. 24 af dem vundet på knockout. Kun et nederlag for et par år tilbage mod Khalid Rahilou fra Frankrig, der i dag som Søren er oppe, har en VM-titel, og Mogens Nyman præsenterer. Og hans rekordliste videre på 16 sejre, 12 nederlag, og 3 kampe er bokset uafgjort. 6 af de 12 sejre er vundet på knockout. Giv nu en hånd fra USA, Emmanuel Burton. Vores egen regerende Europa og AFC-verdensmester Søren Søndergaard er 31 år. Vejer til aftenens kamp fik i over 60,2 kilo. Sørens rekordløse videre på 39 kampe, 38 sejre og kun et enkelt nederlag. 24 gange har Søren stoppet sine modstandere før tid. Hjælp ham nu på vej til endnu en sejr. Mr. Perfect! Søren Søndergaard! Det er for Søren Søndergaard. Forberedelse, nedtælling til forsvaret af Europamesterskabet den 2. oktober mod Spanieren José Manuel Verdonces. Vigtig fight i aften. Store opgaver venter, store udfordringer venter. Det bliver interessant, for nu at bruge et neutralt blidt ord, at se, hvor står Søren. Tilbage i sin naturlige vægtklasse har han rystet de problemer af sig, det gav, hvor det manglede millimeter i timing, præcision, og befinder han sig bedre med modstandere, hvis fysik ikke er så overvældende. Det vil de næste par minutter helt klart fortælle. Gert Bo, kan Emmanuel Burton, tror du, give Søren væsentlige problemer? Når man kigger på hans rekordliste, så burde han ikke kunne give Søren de store problemer. Og det mener jeg heller ikke, at han skulle kunne. Altså, han skulle ikke give Søren en rigtig hård testkamp. Det er ikke det, Søren har brug for op til et hildeforsvar. Søren har brug for lige at føle, hvordan han har det fysisk i den gamle vægtklasse. Og føle, at slagkraften er kommet tilbage. Og ellers så kom forhåbentlig rimelig nemt igennem den kamp. Og så ellers begynde at koncentrere sig om forsvaret af Europamesterskabet, fordi det er det, der er det vigtigste for ham. Og jeg er helt sikker på, at Søren allerede har den kamp i hovedet nu. Og det kan selvfølgelig være et problem, fordi så man ikke 100% koncentrerer om den opgave, som han er i gang med her. Det har man jo set eksempler på, hvis dine tanker, og det gælder enhver idrætsmand, fodboldspiller, cykelrytter, fighter, hvis din tanke er fremme ved næste opgave, så går der kvæs i computeren, så ødelægger du din koncentration. Det bør Søren Søndergaard med 38 kampe, 6 år som professionel være for rutineret til at blive fanget i den mentale fælde. Typisk Søren,
Stille, rolig, vurderende. Lyn, skarp refleks med den venstre. Søren prøver at analysere amerikaneren for at se, hvordan kan jeg lukke ham op og eventuelt få kampen afgjort før tid. Flot højre. Slået direkte på skulderen. Slået først uden at jabbe sig ind på modstanderen. Og Søren hurtigt. Han har nok gert et af de væsentligste våben for en professionel. Meget, meget hurtige næver. Søren er rigtig hurtig på hans hænder, og det er det, der er en af hans største forser. Det er simpelthen de hurtige hænder, han har. Igen vidunderligt timet venstre. Og det virker Gert for mig som om det, der kan afgøre den her kamp, er forskellen i speed, tempo hos de to. Ja, amerikaneren har jo ikke vist noget som helst endnu. Han har gået i jab med hans venstre hånd og ellers. To-tre detaljer omkring Burton. Gode parader. Hurtige manøvrer, hurtige finter, hurtige undvigelser kan man se lige i få glimt. Men han bliver spidet af den venstre. Ja, Søren skal gøre det, når han lige får to venstre jabs ind på ham. Ja, så skal han lynhurtigt fylde op med en højre hånd. Eventuelt to venstre jabs, så en højre lige efter. Hvor Burton så vil være lidt uopmærksom. Det er godt nok, at amerikanerne lukker lidt op i posen. Det kan give nogle blottelser, som Søren, hvis han får den mindste chance, vil udnytte. Scorer mange point. Sætter penge i banken, Søren, hvor de står og trækker renter. Præcise træffer indtil nu. Enkelte stød. Ikke slagkombinationer. Ikke serier. Ikke endnu i hvert fald. Præcis højre. Og Burton prøver at lave det her om til en ghetto fight. Baggårds slagsmål. Altså, ser du nok en af Sørens svagheder, det er, at han er ikke god til at gå ind og afbryde modstanderens angreb. Han skal gå ind og holde ham, og simpelthen låse ham fast, simpelthen få ham ud af ryggen. Og det er nok det, der er Sørens svaghed. Hvis ikke han kan krydse ham, når han kommer ind. Flot venstre stoppestød. God kombination, dobbelt hook her. Gert. Drøjt, sejt arbejde på kroppen. Ja, ligesom amerikanerne.